Det er godt, Basse. Det er rigtig godt, skat. Var du god? I dag er det den 18. april 2011. Magnus' første cykeltur. Den 18. april 2011. Magnus' største cykeltur. Faste. Det er godt, Basse. Så kan du lige cykle hen foran kameraet og sige, jeg er Magnus. Skal du det? Så skal du stoppe lige foran Jesper. Sådan. Stop. No. Det er godt, skat.